mangler hele dagen, mangler hele dagen, mangler hele dagen. Jonsson mangler hele dagen. Har du haft ringet? Ja. Ja, jeg kan ikke mødes med dig i dag. Det bliver du nødt til. Det er fucking vigtigt, Jonas. Okay, jeg mener det før. Gider du godt please gerne den her stemme? Jeg kan ikke stresse det. Det kan jeg være seriøst. Jeg kan ikke sige undskyld, jeg mener det. Hvornår kan du? Kan vi ikke bare snakke om det i skolen i morgen? Nej, for du gider ikke snakke med mig i skolen. Hvorfor? Ja, fordi at det gør du ikke. Hallo, Jonas, hør på mig. Jeg siger, hvorfor jeg ikke vil snakke med dig i skolen. Prøv at høre. Hvad? Hvad hedder det? Du skal have din hører på, okay? Okay. I morgen, hvad skal du i morgen? Det er ikke for, at vi skal være sammen. Hvad skal du i morgen? Jamen, jeg skal sådan set ikke noget, altså. Jeg skal sammen med klassen til biografen. Efter skole? Ja. I hvor lang tid? 4 timer. Okay. Hallo Jonas, prøv lige at fortælle mig det. Hvad skal du i morgen? Jeg skal ikke være sammen med dig i morgen. Jeg skal bare vide, hvad skal du i morgen? Okay, hør. Har du til for 3? Eller 7? Undskyld. Prøv at høre. Har du til for 7? Hvornår i morgen skal du det? Jeg skal det fra klokken 3 til klokken 7. Og hedder Jonas, hvornår? Det er fordi, jeg skal være sammen med nogle venner i starten, du ved. Kan du ikke bede din mor om i morgen og ringe til det der nummer der? Jo. Og det er imellem, skriv det her ned, så du skal huske på det, okay? Okay. Og jeg sender det på dig til dig på sms en gang i timen indtil i morgen, og jeg ved, du har gjort det, okay? Okay. Må jeg sige en ting? Hvorfor er det, du behandler mig som et andet barn? Så kan du snakke for mig psykolog, mand. Er du psykolog eller sådan noget, mand? Fordi de taler med den her stemme, så jeg får stresset dig. Og så for dig, okay? Som om jeg er en lille baby. Du er, det er du også. Hør nu på mig. Hvad siger du? Jeg snakker dig noget. Hør nu på mig. Okay. Okay. Hvad så skrive ned? Jeg sender... Ja. Nej, du skal bede din mor om at ringe til nummeret, skriv ned. Min mor? Du får 4... Ja. Min mor er ikke hjemme. Hun er ikke hjemme. Slet ikke. Hvornår er hun hjemme? Aldrig. Jonas, det her, du kommer ikke med til vores fest, hvis du gør det. Det kommer ikke til en fest, og mig og Sofie. Det er virkelig vigtigt for, at det her sker. Hvad skal jeg bruge fest til, mand? Altså, jeg kan lege det her lokal helt gratis. Hold min egen fest. Jeg skal hedde The Party from the Beach. Forstår du? Prøv at høre, den eneste grund til, at du også har Sofie hængende i røret, fordi hun på arbejde. Så snart hun kommer hjem, ringer hun op til dig 24/7. Det synes jeg, at gøre det. Ja, mig og Sofie, vi er bedste venner, mand. Mig og Sofie, vi har ikke noget mod hinanden. Jeg har ikke noget imod dig, men du skal bare gøre det her for os, fordi det er vigtigt for os. Og hvis der er Sofie virkelig er bedste venner, ikke? Ja. Hvilket jeg ikke helt kan se for mig, men hvis I virkelig var det, ikke? Så vil du også gøre hende den tjeneste og gøre det her for hende. Jamen, jeg er bange for dig. Jeg er bange for dig, for helvede, mand. Du gør mig helt bange. Hvad kunne jeg? Jeg kan hver gang jeg ser dig. Har du ikke lagt mærke til en ting? Altså, hver gang du spørger mig, at få en sandwich, så er jeg sgu nødt til at give dig den, altså, så dør jeg ellers, mand. Jonas, hør nu på her. Okay? Du beder din mor, så snart du er hjemme, ikke? Må jeg sige dig en anden ting? Må jeg lige sige dig en anden ting? På grund af dig, så er jeg nødt til at gå med blæ i skolen. Og det er fandme noget. Så så du det. Du skal bede din mor om at ringe til dit nummer i morgen efter klokken 10 og inden klokken 5, okay? Okay, så skifter min blæ i morgen. Okay. Og så, ja. Og så giv mig lige nummeret igen, fordi, altså, det var 22. 22 var med. Nej. 87, 34, 41, 41. Altså 27, 35, ja. Hold nu kæft. Hvad?